Åh, Karen, hvor er du mon nu? Jeg husker stadig, husker også du. Vi kyssede og gjorde sjove ting. Åh, Karen, jeg står her på spring. Karen, der vil også være andre søde piger end dig, og mange andre drenge ligesom mig. Hvad end sker, så kan vi stadig mødes. Du gør mig stadig varm. Åh, Karen, vi sover arm i arm. Åh, Karen, hallo? Nå, er det dag, Gurli? Ved du hvad, det er godt, du ringer lige nu, du. Vi står lige midt i noget med en indspil med en plade, sådan noget, så hvis... Ja, vi fik hamburger med grønlandkål, brun kartoffel, 9 år hotel. Men det er godt, du ringer lige nu, du. Vi er lige midt i noget med en sang med Karsten og sådan, så hvis... Jo, vi fik også hvide kartofler, ja. Både brune og hvide kartofler, ja. Men det går altså ikke, det her. Det må du virkelig forstå, dog. Farvel. Jamen, jeg elsker også dig, Gurli. Karen, der vil også være andre søde piger end dig, og mange andre drenge ligesom mig. Hvad end sker, så kan vi stadig mødes. Du gør mig stadig varm. Åh, Karen, vi sover arm i arm. Åh, Karen, hallo? Er det nu dag igen? Det går simpelthen bare slet ikke, det her. Det må du da kunne forstå. Karsten, han er ved at synge en af hans bedste sanger. Om vi fik as. Ja, god fanden fik vi da as. Jeg kan ikke forstå, det går simpelthen ikke, det her. Jamen, Gurli. Jeg har da fortalt det 117 gange. Kanal 1, det er Danmark. Kanal 2, det er Tyskland 1. Kanal 3, det er Tyskland 2. Kanal 4, det er Tyskland 3, ja. Og hvis du vil køre med video, så er Kanal 8. Farvel. Karen, der vil også være andre søde piger end dig, og mange andre drenge ligesom mig. Hvad end sker, så... Nu skal jeg fandme lige sige dig i en ting, og det er ikke 2 ting. Du kan da blive ved med at ringe. Hvad? Politi? Du har jo lidt lukket dem ind, Gurli. Godt, så skal du lige høre rigtig godt af det her en gang. Og er video og fjernsyn, det er dit. Ja, jeg ved godt, det er mit, men nu er det altså dit. Og hvis de spørger til cigaretter og spiritus, så sagde du bare, du aner ikke, hvor det kommer fra. Du aner ikke, hvor det kommer fra, sagde jeg jo. Så kan du bare sige, at jeg kommer hjem sådan lige forløbig. Farvel dog. Ja. Jamen, jeg elsker også dig, Gurli. Farvel dog. Jeg skulle hilse fra Gurli, det går fint. Åh, Karen,